Velkommen til TV Kronjylland og Bos Verden, hvor vi er på besøg ved Randers FC CSR-afdeling. Og du er daglig leder, Eline Vemmelund Skov. Ja. Kan du ikke lige prøve, bare lige sådan kort fortalt, hvad er CSR? Jamen, CSR er jo rigtig mange ting, men hvis man sådan skal prøve at putte det ind i en dansk kontekst, så vil jeg betegne det som social ansvarlighed. For os her i Randers FC handler det rigtig meget om at tage hånd om de mennesker, der er både i, men også omkring klubben og i vores lokalsamfund. Og ja, i virkeligheden handler det jo om at være med til at gøre en forskel for de mennesker, der er omkring os. Vi er en ret stor platform, ret stor virksomhed, så sådan helt naturligt giver det også mening for os, at vi giver lidt tilbage igen de steder, hvor vi kan, i form af vores CSR-arbejde og vores forskellige indsatser. Altså når I går i gang med at arbejde med de her ting, Eline, så må man vel også forvente, at sådan noget som kommunen trækker lidt på jeres erfaringer? Jeg ved ikke, om kommunen trækker på vores erfaringer, men Randers Kommune er jo underlagt en myndighedsrolle, og det er uanset om vi kigger ned i ungdomsuddannelsesvejledning, eller om vi er oppe i jobcenterregi, og det er vi ikke. Så jeg ser det samarbejde, vi har med Randers Kommune. Vi samarbejder jo næsten med Randers Kommune på alle vores projekter, så det er en rigtig god og stor samarbejdspartner for os, at vi kan noget andet, end de kan. Og tit, når det fungerer bedst, og når vi rykker de unge mennesker, vi har med at gøre mest, så er det faktisk, når vi går altså er komplementære til hinanden, og kan hjælpes ad med ligesom at rykke i en retning. Så på den måde, så tror jeg, at jobcenteret ser os nu. Kan jeg jo ikke vide, om det er sådan 100% det er, men jeg tror, de ser os som, at vi kan, når de kommer til det sted, hvor de faktisk ikke kan gøre mere, fordi de så ellers vil gå ud over den ramme, de har i form af lovgivning, men der kan vi noget andet. Ja. Og det gør jo, at vi sammen kan rykke længere for de enkelte borgere, hvis det giver mening. Ja. Inden vi skal snakke om Randers FC CSR afdeling og hvad projekter I har, så lige fortæl din vej hertil. Jamen altså, jeg har været ansat her i 6 års tid nu, eller 6,5 år, og jeg tror måske, jeg på mange måder er sådan et klassisk godt eksempel på, hvordan man skal få sit første job, fordi det er faktisk mit første job at være her i Randers FC. Jeg var ledig og skulle søge en praktikplads, en virksomhedspraktik, så jeg skrev til den afdeling, jeg sidder og leder i dag, om ikke at der var en eller anden opgave til mig. Og det var der, så jeg brugte 2 måneder på at skrive en fondsansøgning. Og da fonden så begyndte at stille spørgsmål, så måtte jeg jo tilbage hertil. Så var jeg løntilskud 6 måneder. Og så blev jeg så ansat som projektleder på vores fritidsjobprojekt efterfølgende. Og så er jeg bare blevet hængende lige siden og har arbejdet med en masse forskellige projekter. Og jeg har så det daglige ansvar nu, ikke, for vores afdeling. Men det sjove ved det er, at man kan mærke, at du elsker det her. Jeg elsker det. Men hvis ikke du var landet her, var det måske ikke lige frem sådan noget, du havde søgt? Det tror jeg ikke, nej. Det tror jeg ikke. Altså, man kan sige, at dengang, at jeg søgte det her job, var der stadigvæk projekter for særligt voksne mennesker. Det synes jeg også er et spændende område, men der er ingen tvivl om, at der, hvor jeg sådan min faglige motivation eller sådan der startede, det er helt klart ved den unge målgruppe, og det er jo rigtig meget det, vi arbejder med i dag. Nu skal vi så til igen at arbejde lidt med forældrene og den voksne målgruppe. Men jeg tror det her med, at man også på en eller anden måde, i hvert fald i mit job, er med til at forme de enkelte projekter. Jeg laver aldrig projekter, jeg tænker aldrig nye projekter, hvis ikke jeg selv har lyst til at arbejde med det. Så hver projekt er udsprunget af en eller anden motivation i mig eller mine øvrige kollegaer. Og det gør, at man på en eller anden måde, også selvom man har været her i mange år, stadigvæk har lyst til at arbejde med det. Mm-hmm. Altså, jeg tror, og det lyder simpelthen så heldigt, når jeg siger det, men jeg tror sgu aldrig, jeg er gået på arbejde og tænkt, fuck, jeg gider ikke i dag. Nej. Altså, det Selvfølgelig er der nogle dage, der er hårdere end andre, men, og sådan vil det altid være, ikke? Ja. Men det er måske også det, at det arbejde, du arbejder med, Eline, det er det her med det her, det er noget, der er til gavn for andre. Ja. Der er med til at flytte andre mennesker, som har det lidt skidt et eller andet sted, ikke? Jo. Det er man kan sige, da du kommer herned til Randers FC CSR-afdeling,
så bliver man ligesom også mindet om, hvor mange der faktisk har det skidt. Ja. Var det sådan lidt et wake-up call, man ikke lige har lagt mærke til? Ja, det tror jeg. Altså, ja, nu har jeg været arbejdet med det her i mange år, men jeg kan stadigvæk blive forbavset over, hvor mange unge mennesker særligt, der går og har det faktisk rigtig, rigtig skidt. Som isolerer sig, som ikke rigtig har nogen at tale med. Ja. Jeg havde nogle piger til mig, der forleden sagde, det er bare det, du lytter og er her og hører på, hvad jeg siger. Det har hjulpet mig meget mere end mange af de andre ting og initiativer, jeg har været en del af. Ja. Og så kan man godt sådan tænke, oh, det er jo ikke særlig meget, jeg selv gør. Altså, ja. Som hvis jeg er jo bare til stede i virkeligheden, ikke? Men for det unge mennesker, som har det rigtig svært, så betyder det bare sindssygt meget. Og så giver ens arbejde jo også virkelig meget mening. Altså, ja. Så det tror jeg sådan, det skal man kunne arbejde med. Ja. Altså, så vi kan jo ikke redde hele verden, men vi kan heldigvis hjælpe de på vej, som vi har inden forbi. Uanset om det er unge mennesker, der skal ud og have et fritidsjob, eller om det er nogle af de unge mennesker, jeg arbejder med, som har brug for lidt mere støtte for at finde ud af, hvad er det så, de skal som det næste i deres liv. Ikke? Ja. Ja. Altså politikere for eksempel. Du, nogle gange så må du også blive lidt irriteret på politikere, fordi man kan sige, dem, der har det dårligt, det er også dem, der har svært at råbe op. Så nogle gange bliver det lidt overset af politikere, ikke? Jo, helt sikkert. Altså, jo, det gør de, men jeg tror, man skal huske nogle gange at se det fra forskellige perspektiver. Fordi politik handler om at fastsætte nogle rammer, hvor indenfor, at de mennesker, der skal forsøge at hjælpe dem her, at de på en eller anden måde, at de får deres arbejde rammesat. Og det er klart, at når vi snakker om den her målgruppe, man kan jo ikke lave en lovgivning, der rammer alle. Der vil altid være nogen, der falder ved siden af. Ikke? Og det er jo så der, hvor vi kan sige, okay, så dem som det kommunale og regionale og statslige system ikke kan hjælpe, der er måske nogle andre greb, vi kan bruge hernede hos os. Ja. Og så vender vi jo tilbage til det der med, at vi forsøger jo ikke at konkurrere med jobcenteret. Vi vil gerne være komplementære til, eller ikke jobcenteret, men resten af kommunen. Vi vil jo rigtig gerne være komplementære til det stykke arbejde, de laver for langt hen ad vejen, og det er jo et sindssygt godt stykke arbejde. Ja. Mm. Kan du prøve at forklare lidt om de projekter, som I egentlig har kørende lige for øjeblikket? Ja. Hvor lang tid har du? jamen lige nu har vi to store projekter, og så starter vi et nyt projekt op her i efteråret. Jeg tænker, vi kan starte med vores fritidsjobprojekt, som egentlig er, jeg tror faktisk, det er det projekt i sådan, hele vores afdelingstid, der har kørt længst. Det er vores fritidsjobprojekt. Det startede egentlig med en nysgerrighed på, at nu havde vi jo arbejdet med voksne mennesker i rigtig mange år, fra 2011 til 2016. Så kom vi til at sådan tænke på, kan vi måske hjælpe nogle unge mennesker til at få et fritidsjob? Så lavede vi sådan et lille pilotprojekt, og det gik godt. Så søgte vi nogle penge ved Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering, og fik sådan lavet sådan en meget skaleret version af det, vi kender som Talents of Tomorrow, som er vores fritidsjobindsats i dag. Og så var det, jeg kom ind i billedet og søgte den AP Møllerske Støttefond om en god portion millioner. Jeg tror, det var 5,7 millioner eller sådan noget, vi fik. Og det fik vi så til at udvikle det her fritidsjobinitiativ. Så det brugte vi nogle tre års tid på. Der kommer lige noget corona i vejen og sådan noget. Og så har vi jo så været heldige, at vores fritidsjobprojekt har været forankret siden, jeg mener det jo må så være 2022 i Randers Kommune, gennem budgetforhandlingerne og politikerne. Ja. Og det er jo et projekt, som hjælper unge mennesker, som, det er unge mennesker mellem cirka 14 til 17 år, som ikke nødvendigvis selv vil kunne gå ud og finde et fritidsjob. De kommer ind til forløb herinde med noget introdag og nogle samtaler og nogle workshops, hvor de arbejder med noget omkring personlige egenskaber og interesser og
finder ud af, hvad er det egentlig, jeg har bydet ind med på en arbejdsplads. Vi arbejder rigtig meget med præstationsteknikker. Altså, hvordan er det, man præsenterer sig selv, når man skal for eksempel til en jobsamtale. Mm-hmm. Og så hjælper vi dem selvfølgelig i job efterfølgende og følger op på, at de har det godt i deres fritidsjob, for at rent faktisk at sikre, at de bliver i det, og det ikke bare lige er sådan en hurtig ind og hurtig ud. Ikke? Så det er ligesom et af vores projekter. Og så har vi det, der vi kalder Talenter på Vej, som er støttet af det Obelske Familiefond. Og der er vi, jeg tror vi er halvandet år inde i projektperioden nu. Det er unge mennesker, som er mellem 15 og 25, og har det lidt sværere end de unge, der er i vores fritidsjobprojekt. Der er rigtig meget en-til-en samtaler omkring, hvad der driller i deres liv. Vi har nogle fælles aktiviteter, som de ligesom på en eller anden måde får en almindelig hverdag op at køre. Altså det der med at gå fra at have lagt hjemme i sin seng, fordi man har eksempelvis har social angst og har svært ved at komme ud blandt andre mennesker, har gjort det i lang tid, og så lige pludselig skulle til at være en del af noget, og en del af et fællesskab igen, det kan godt tage lang tid. Så der støtter vi dem i det. Og så er hensigten, at når de har været igennem et forløb, kan man sige, der er ikke nogen forløbslængde på her, at vi så skal have dem videre i uddannelse eller beskæftigelse, alt efter hvad de sådan tænker. Ja. Så det er sådan et lidt anderledes projekt, men også et projekt, hvor man over tid kan se en ret stor forskel for de unge, så det er jo mega meningsfuldt at arbejde med. Ja. Og så har vi så lige fået et nyt projekt fra. Vi har fået en god pose penge fra Lind Foundation, som er en Aarhus-baseret fond, til at udvikle et forældreforløb for de unge, for unge, der faktisk er i fritidsjobforløbet. Og så simpelthen tage deres forældre og lave et forløb både med de her unge mennesker og forældrene, så de får sådan et kombineret unge forældreforløb med nogle fælles aktiviteter og noget fokus på det der med, hvordan er det, forældrene kan støtte de unge i deres fritidsjob, men også, hvad er det, de unge har lært i deres forløb, som man sådan på en eller anden måde kan videre eller overføre til forældrene. Og så skal forældrene så også have et forløb, som er sådan lidt mere målrettet eller mere målrettet beskæftigelse, også med henblik på at komme ud og få nogle ordinære timer på arbejdsmarkedet. Hvad siger forældrene til det? Jamen, det er vi jo spændt på. Det er jo et helt nyt projekt. Og vi har sådan et par gange stukket en finger i jorden hos forældrene, når vi har haft de her møder i Talents of Tomorrow infomøder, hvor rigtig mange, vi oplever rigtig mange forældre faktisk deltager og spurgt. Og der har været rigtig positiv stemning for, at forældre faktisk også kan få hjælp. Nu skal vi til at være til det første hold. Det er et projekt samarbejde med Randers Kommune, der vi har både ungdommens uddannelsesvejledning med, og vi har arbejdsmarkedets afdeling med os. Så nu skal vi til at finde, så vi kan finde de her forældre. Og det er jo selvfølgelig sindssygt spændende. Altså, vi har tænkt, og det er jo altså en god indsats. Så det bliver spændende, så vi kan finde nogle forældre, der vil være med til det. Ja. Men det tror jeg nu nok, vi skulle kunne. Altså, fordi der er jo begge dele, det der med, at forældrene skal ikke føle, at nu skal vi til at opdrage os på, fordi vi ikke kan opdrage vores børn ordentligt. Og så er der også de forældre, der så faktisk er stolt af deres barn, og egentlig gerne vil vide, hvordan understøtter jeg egentlig bedst dem? Lige præcis. Fordi vi er ude i den sociale arv lige nu. Ja. Men det her, det er jo, Eline, det er jo det, der giver mening. Det er, at du har både den unge, og du har altså også forældrene, der skal understøtte. Ja. Lige præcis. Og det kan man sige, altså, det er jo på ingen måde vores intention om at skulle ud i nogle hjem og fortælle forældre, at de ikke gør det godt nok. Jeg tror, sådan en grundholdning eller en grundværdi til det arbejde, vi laver, er, at alle gør altid det bedste, de kan. Ja. Så det handler slet ikke om at stille spørgsmålstegn ved forældrekompetencer. Det handler om at klæde dels de unge på til måske også at være lidt mere udadvendte og åbne over for deres forældre om, hvad de oplever i deres fritidsjob, men omvendt også, at forældrene faktisk har den viden, der skal til for at kunne sætte sig ind i det, de unge oplever. Ja. Og det er klart, det er jo en balancegang, når vi skal til at arbejde med det. Men hele tanken er jo netop, som du siger, det der med at få
få lavet sådan et godt samtalerum og et godt fællesskab, som den unge og forældrene kan tage med hjem i familien, så de kan støtte hinanden, ja, i forhold til det her med at være på arbejdsmarkedet. Altså, jeg tror, nu er vi jo så voksne mennesker og har jo ægtefæller og sådan noget. Der sagde du også det der med, nogle gange kan man godt have lidt øvedage, men der har man også bare nogle gange brug for at komme hjem og læse lidt af. Ja. Altså, og det tror jeg, hvis man er et ungt menneske og har haft en eller anden kollega, der har sagt, du har ikke sat tomatdåseren ordentligt på plads, så har man sgu brug for at kunne komme hjem til sine forældre og sige, ah, ja, ikke? Og det kunne være fantastisk, hvis vi på en eller anden måde kunne få skabt et rum for det. Og der har man det også bare sådan nogle gange, hvis så børnene kommer hjem. Jeg har fået skilt ud i dag på arbejde, så skal forældrene heller ikke til at skille dem ud over det samme. Så skal, nej, de egentlig bare lytte. Og det er det, som du siger, der var også en ung, som egentlig bare det, du sidder og lytter i dine, ja, det er nok nogle gange. Lige præcis. Nogle gange vil man bare høre os, ja, og så kører det stille og roligt. Ja, lige præcis. Men det er jo nok også det her med, at mange af børnene for eksempel måske også er for dårlige til at talesætte, hvad de egentlig oplever i hverdagen, som du selv siger. Ja. Og selv sætte sine grænser lidt. Ja. Fordi de børn, som I arbejder med, er jo nogen generelt set, der har haft det svært hele livet. Ja. Men det er så også dem, du kan mærke, der bare vokser vanvittigt, yeah, når de får succes, ikke? Ja, jo, lige præcis. Jo, altså, det er unge mennesker, som har svært ved at finde sin plads og finde ud af, hvad skal det næste skridt være, eller de har oplevet et eller andet, som det kan være en eller anden form for traume, eller har været ude for et eller andet i deres liv, som har gjort, at det bare er blevet svært. Altså, og det kan vi alle sammen jo ramme sig af. Ja. Og så er det måske nogen, som særligt hos de helt unge, at der er nogle faglige udfordringer. For eksempel, hvis de er ordblinde, så er det sgu svært at lære dansk og engelsk. Og det er jo der, vi går ind og siger, at vi arbejder som regel, eller vi arbejder aldrig med faglighed. Altså sådan skolefaglighed. Men vi kigger på dem, okay, pyt med, at du så ikke er god til dansk og engelsk, men er du så måske god til matematik og noget andet derover, eller er du, ja, god til at råde med scooter, eller... Ja. Altså, og det er jo i bund og grund, det er sådan på tværs af alle vores projekter, at vi prøver og forsøger, og synes jeg også lykkedes rigtig godt med, at fokusere på alt det, de unge kan, og så er det, og det, de er interesseret for. Og så er det ligesom der, vi prøver at se, okay, hvis du bare helt vildt gerne vil arbejde i Netto, og det er dit uddannelsesønske, jamen så skal vi da prøve at se, om vi kan få dig i Netto, eller hvis du gerne vil være kok, skulle vi så ikke lige prøve at se, om vi kunne finde en restaurant i vores netværk, ja, hvor du kunne starte som opvasker. Så er det jo ligesom en start til noget videre. Ikke? Og det tror jeg for de unge giver rigtig god mening, fordi de har måske været vant til at få at vide alt det, de ikke kan. Ja. Ja. Men sådan er det jo generelt set. Altså, hvis jeg siger, at du skal fortælle 5 ting, du er dårlig til, så bliver man næsten ved med at skrive. Yeah. Men hvis man skal nævne 5 ting, man er god til, yeah, fordi vi er så bevidste om vores dårlige side hele, yeah, tiden, og hvorfor skal det være sådan? Yeah. Ikke? Altså, hvor mange kan være med i det her projekt, det sidste projekt, både med forældre og så videre? Bare for at vide, hvor mange man egentlig hjælper. Jamen, i løbet af de næste to år, der skal der være 60 unge med og 60 forældre med. Ja. Så det er jo en god chat, vi skal, ja, have fat i. Ja. Ja, og det er så der, kommunen også ved, hvem der vil være bejler til sådan et projekt. Ja, det er jo klart, at de i kraft af deres myndighedsopgave har noget kendskab til de unge, og også forældrene, familierne, som vi ikke har. Så vores rekrutteringsvinkel, eller hvad man kan sige på, ligesom at få fat i de her forældre, få fat i de her unge, det er igennem ungdomsuddannelsesvejledning, og, ja, og selvfølgelig også arbejdsmarkedsafdelingen i det omfang, det er relevant. Og det synes jeg giver rigtig god mening. Det gør, at vi er sikre på, at vi får de valgt de rigtige ud. Og når det så er sagt, så er det ikke sådan, at vi får et kæmpe langt skriv om de enkelte familier eller den enkelte unge. Tværtimod, vi vil gerne have så lidt som overhovedet muligt, fordi når de unge kommer herned, ja, så skal det være et rent stykke papir. De skal ses, som de er. Ja, de skal ses, ja, præcis som de er. Og det, vi får at vide fra de unge, det er det, vi forholder os til. Og det er bare et rigtig godt redskab, også sådan når vi skal prøve kompetenceudvikle dem, og sådan at de selv har fået lov til at styre, hvad det er det egentlig, der hvad skal der egentlig være i fokus her. Ja. Så som regel, så kommer historien jo løbende, når man lærer de unge at kende, men det er så en anden
en helt anden historie. Ja, man kommer helt ind under huden på dem, ikke? Ja, det gør man. Sådan er det altid, når de begynder at få tillid. Men, og så begynder man også selv at blive sådan lidt forbundet, forstået. Man vil heller ikke skuffe dem, vel? Nej, nej. Det er jo, altså det er kunsten at arbejde med mennesker. Det er jo at altid, at man selvfølgelig ikke må blive overinvolveret, men det er klart, man kan jo ikke undgå ikke at komme til at holde af de her unge mennesker. Altså, jeg har det meget sådan, når man først har sagt A, så må man også sige B. Og som du selv siger, hvis ikke, jeg går meget op i at overholde de aftaler, det ved jeg også, Dennis og Katrine og Ib gør, mine kollegaer, at når vi ligesom har sagt, at det her, det gør vi, og jeg ordner det i morgen, og særligt over for de unge, så kan de også godt forvente, at det er det, der kommer til at ske. Ja, fordi det er typisk sådan nogen, der er blevet svigtet igennem livet. Så hvis ikke man når det, så skal de lige have en sms eller en opringning. Det bliver først i morgen. Lige præcis. Sådan noget som Randers FC, det er jo også et brand et eller andet sted, som I også kan bruge et eller andet sted. Ja. Så I bliver set på en lidt anden måde, ikke? Jo. Jo, helt sikkert. Altså, der er ingen tvivl om, at oftest ved de første møder, de unge står og nærmest tabt kæben, når de kigger ud på vores flotte stadion her, ikke? De får som regel altid en rundvisning, uanset om det er vores fritidsjobprojekt, eller om det er i talenter på vej, får lov til at komme ned, hvis ikke at der er spillere nede i omklædningsrummet. Og bare det at være et andet sted og se noget andet for dem, gør en forskel. Altså, særligt de unge mennesker, der kommer fra jobcenteret, kan godt nogle gange have sådan lidt en... De kan, når de kommer herned, også have lidt en forudindtagethed af, hvad er det nu, jeg skal. Det er min sagsbehandler, der har sagt, at jeg skal komme herned, så de kan godt være sådan lidt reserveret, sådan, indtil de finder ud af, at vi sådan sagt meget simpelt er fire mennesker, der bare rigtig gerne vil hjælpe dem. Og så er det næsten lige meget, om det er at sidde og lave et budget, fordi de skal til at flytte i en lejlighed, eller jeg tror faktisk også, vi har hjulpet nogen med at finde en ny bolig at bo i, eller vi har også været med til at hjælpe med at flytte. Altså, og det er jo igen det der med, når man først begynder at lære de her unge mennesker at kende, så vil man jo også rigtig gerne hjælpe dem. Og nogle gange så det at ikke at have en lejlighed, kan være en hindring for at faktisk at komme videre og finde et arbejde, men så er man jo nødt til at finde den der lejlighed, så der kan komme styr på det, før vi kan komme videre, ikke? Og der tror jeg måske, vi er sådan lidt atypiske. Og så vil særligt de helt unge mennesker, de vil altså rigtig gerne herned og få lov til at få en kontrakt med Randers FC. I fritidsjobprojektet, der bliver de jo faktisk ansat hernede. Mm. Gør meget ud af at fortælle dem, at de er vores kollegaer, og der er selvfølgelig de samme forventninger til dem, som der er til mig som ansat. Og de får en kontrakt med hjem, og det er fedt at kunne gå rundt og sige til vennerne, at man har skrevet kontrakt med Randers FC. Mm. Det er godt nok ikke fodbolddelen, det blander jeg mig ikke i. Det er ikke kompetent, men det er jo bare dejligt, at en indsats, vi har skabt, faktisk er godt talt om ude blandt de unge. Ikke? Kan I, har I nogle cases også, hvor det er gået helt fantastisk, og folk bare næsten er videre? Ja, dem har vi efterhånden en del af, faktisk. Det er dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Vi har nogle unge mennesker, som er kommet i et fritidsjob, og har efterfølgende taget deres uddannelser. Det sted, de har fået et fritidsjob. Vi har, og det synes jeg faktisk måske næsten er nogle af de største succeshistorier. Vi har rigtig mange unge, som faktisk får et job igennem os og igennem vores netværk, både sponsornetværk, men også sådan øvrige erhvervsnetværk, og som efterfølgende også selv så faktisk går ud og søger nye jobs. Mm. Og så kan man sige, så er vi jo i den grad lykkedes med vores arbejde, fordi så har vi jo rent faktisk lært dem, hvordan det er, man gør, når man skal ud og søge et job. Ikke? Og det er jo noget, de forhåbentlig kan bruge resten af deres liv. Jeg har lige haft nogen gut, som var på et hold, jeg tror vi kiggede lige igennem, når han havde været på hold hernede i Talents of Tomorrow, altså fritidsjobprojektet. Og han, det var sådan noget 3 år siden, og han skrev til mig, hej Line, jeg havde egentlig søgt ind på en uddannelse, men jeg ved simpelthen ikke lige, hvad jeg skal gøre. Kan jeg lige komme ned og snakke med dig? Så sådan, jamen selvfølgelig kan du det. Kom herned. Så fik vi lige opdateret hans ansøgning. Han havde selv lavet noget materiale og fik den sendt lidt afsted og talt om, hvad man lige kunne gøre. Og det ser også lyst ud for ham nu igen. Så det er jo bare vildt dejligt, at vores unge mennesker også på en eller anden måde stadigvæk føler en tilknytning hertil, selvom at det er lang tid siden, de har været i et forløb hernede. Ikke? Det er også sådan noget, der gør mig glad i dagligdagen.
Altså man kan sige, når du sidder hernede som leder, for eksempel i din egenskab, det er jo mange kompetencer, I skal have. Ja. Altså når I snakker med unge mennesker, altså I skal jo nærmest være pædagoger og ja, psykologer og så videre, ikke? Ja. Men mange gange så er det de samme ting, der går igennem med de børn, der kommer hernede, ikke? Ja, det er jo meget de samme tematikker. Ja, så tror jeg, at det er jo klart, at der er nogle ting, hvor det kræver noget faglighed, og der er det jo super fedt, at vi har så godt samarbejde med både ungdomsuddannelsesvejledning og hele arbejdsmarkedsafdelingen, om det er i uddannelseshus, eller om det er sådan i mere det jobcenter-regi. At når vi, det kan jeg særligt godt føle, kommer til kort i nogle ting, jamen så har vi altid en god ven at ringe til, som vi plejer at sige, som vi lige kan få lidt sparring med at finde ud af, hvad er den bedste løsning her. Men i bund og grund, så tror jeg, det handler om at være et godt menneske. Eller være et ordentligt menneske. Altså over for de her unge mennesker at sige. Jeg har altså mange gange til de unge måtte sige, prøv her, jeg ved simpelthen ikke noget om det her, men jeg vil rigtig gerne lige undersøge det for dig, og så kan jeg vende tilbage. Og så gør jeg jo selvfølgelig mit bedste for at undersøge den givne problemstilling. Og så har vi jo en åben snak om det. Og det fungerer i hvert fald rigtig godt for mig i mit arbejde. Jeg kan jo ikke det hele. Altså, men det tror jeg også godt, de unge ved. Altså. Men er det ikke også der, hvor man har sin styrke? Det er der, hvor man ved, men man har nogle mangler. Jamen, der har man lige en ven at ringe til. Jo, lige præcis. Og det er jo sådan, vi har også vores kontor er. Ja. Jeg har heldigvis nogle vildt dygtige kollegaer, som det jeg ikke kan, det kan de som regel. Og der er jo heller ingen grund til, at mine kollegaer sidder og bruger 30 minutter på noget, jeg kan gøre på 5 minutter. Så der arbejder vi meget på tværs af hinanden. Arbejdsmarter. Ja. Og det gør også, at vores unge aldrig står alene. Fordi de ved godt, når hvis ikke lige Katrine kan, så kunne det måske være, at Eline kan hjælpe mig. Eller ja. Jeg skulle egentlig have snakket med Dennis, for han er egentlig blevet syg i dag. Så tager jeg bare lige en snak med Eline i stedet for. Men de oplever vel også det der med, at så er der nogle børn, der har meget tryghed ved dig, så er der nogle andre børn, der har meget tryghed ved Ibe eller Dennis, som et eller andet sted. Og det skal man heller ikke underkende. Det skal man ikke underkende. For det er jo den tryghed, de har behov for. Og det kan man mærke på det første møde, ja, som regel. Altså vi har et møde med dem, og så går vi egentlig derfra, og så kan jeg godt sige til Dennis, den har du den her. Der var lige noget der. Eller Dennis kan også omvendt sige til mig, tror jeg lige, hende tager du lige, Line, eller ham tager du lige. Så på den måde, så har vi jo hver vores unge, vi arbejder med, men aldrig mere, end at vi kan inddrage hinanden i det. Og det er også en dejlig måde at arbejde på, synes jeg. Og så skal man også huske lige at tænke på P.K. Rasmussen, som var en kæmpe del af det CSR-arbejde, der er i Randers FC også. Der er desværre ikke blandt os længere. Nej. Men han har jo ligesom været med til også at skabe grundstenene, som man hviler på i dag. Ikke? Jo, det skal man. Og nu havde jeg heldigvis fornøjelsen af at arbejde sammen med Per i nogle år, og vi havde et sindssygt godt samarbejde, Per, og jeg savner ham hver evig eneste dag. Og jeg kan huske, da vi fik Talents United, der tænkte jeg bare, yes, nu fik jeg endelig en idé selv, og fik det til at ske, for det var altid Per, der fik idéerne. Ja. Så ham har vi med hver dag. Vi snakker tit om ham. Det er dejligt. Så det er det. Eline, det var den halve time med Randers FC CSR-afdeling, og jeg har på fornemmelse, at vi kommer til at høre meget mere til jer i fremtiden. Måske. Jeg vil sige tak, fordi jeg besøger jer. Tak, fordi du kom på.